Hej, jeg hedder Jenny, og jeg er her i Hamburg, så har været her omkring en måned. Og jeg arbejder på et børnehjem. Vi er her samlet hos Alvin, som arbejder som præst og noget. Og nu også, vi skal være her i et par dage. Alle vores volontører, vi har været ude på alle vores projekter. Og i dag har vi sådan snakket om, hvad vi har lavet de første måneder, eller de første par uger, vi har lavet der. Og hvad der har været godt, og hvad der har været dårligt. Og hvad der, vi har synes, der har været udfordring. Blandt andet så har jeg synes, det har været rigtig svært. Der har været så mange børn, og man kender ikke hinanden, og man skal lære navnene, og man har da ikke så god til sproget endnu. Men det har været rigtig dejligt at komme i gang og møde nogle af de mennesker, som man skal arbejde sammen med. Og fedt at se, hvordan man skal lave det næste stykke tid. Andre har synes, det har været meget svært omkring pædagogik. Hvordan man arbejder som pædagog i Danmark, og hvordan man her skal opdrage børn på honduransk måde. Og hvor meget man kan ændre her med i forhold til, hvordan man gør i Danmark. Her de næste par dage, der skal vi ud og se Alvins arbejde, og vi skal sammen rundt på hans projekter og opleve, hvad det er, han arbejder med i sin hverdag, og hvordan han hjælper gadebørn og de honoraner, der har det svært her til at hjælpe. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi er sammen alle sammen, og det er fedt at høre, hvordan andre har det på deres projekter, og at vi kan dele det med hinanden. Så jeg håber på nogle rigtig gode dage her i Ja. Så kan du bare det er også det, at vi